så det er altså om det er Kovacs her, og jeg er tilbage med endnu et afsnit inde fra min ultra hardcore serie. Vi fælder lige det her træ, og i sidste episode, der fik vi jo bygget det her vidunderlige hus, hvor der også er plads til, at vi kan sove. Noget af det, jeg godt kunne tænke mig, vi måske fik arbejde på nu, det var, at vi lige fik stoppet den her ind. Men at vi får lavet en kælder. Spørgsmålet er, hvordan vi skal gøre det. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt med en dør der også. Så jeg tror faktisk, at det er noget af det, vi stryger i den her afsnit. Det her afsnit hedder vel snart. Men vi skal også lige få sovet. Og vi skal også have fået lyst op herinde, sådan, så der ikke er risiko for, at vi ligesom bliver overfaldet om natten. Men vi skal lige have fjernet døren her. Det var måske et lidt dumt tidspunkt egentlig at fjerne den på, lige inden vi skulle sove. For hvis der nu kom noget, så ville det jo ikke være så positivt, at vi lige pludselig bare lå og var døde på jorden. Det er måske også lidt dramatisk. Men det ville jo ikke være så optimalt, hvis vi døde. Men glædelig december, drenge og piger. Det er jo december. Og det er jo rigtig rart. Synes I ikke? Ja, det er det jo. Vi skal lige stoppe den her over i den her side. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi gør det her. Om vi gør det med half slaps eller hvad. Det finder vi lige ud af. Jeg tror i hvert fald lige, vi umiddelbart starter ud med at lave nogle stairs også, så vi har lidt at vælge imellem. Sådan der. Sådan der, så har vi lidt stairs. Så vi lige kan... Jeg er en idiot. Det må jeg ærligt indrømme. Det er jeg. Hvorfor gjorde jeg det? Det var sådan rimelig... Det var rimelig ligegyldigt liv at tage. Eller mist. Ja. Yeah. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Ja, yeah. Okay. Så må jeg passe lidt bedre på nu. Okay, så er vi udenfor her. Men det tænker jeg umiddelbart, det skal være vores kælderrum. Ej, hvor var det fjollet egentlig at tage damage. Det må jeg sgu indrømme, det er jeg ikke så glad for. Men det ville jo også være dumt, hvis jeg var glad for at tage damage, så. Og jeg som ellers lige har snakket om i sidste episode af, hvor godt det er, at jeg ikke har taget damage og sådan noget fise, så. Eller fall damage. Nå. Nu gør det bare det sværere, kan man sige. Ikke det sværere, men det sværere. Whoopty. Nå. Skal vi lige fjerne den der igen. Sådan der. Jeg ved ikke. Jeg tror vi laver den her side herover. Den laver vi om til birchwood. Har vi nogle planks? Det har vi. Gør det ligesom lidt nemmere at placere. Der. Den skal vi også lige have byttet ud med en sådan en her, og så skal vi op og placere døren igen. Sådan der. Så har vi verdens mindste lille hyggehul. Det lød virkelig dumt. Nå, vi skal lige have lavet en skovl mere. Og der har vi lidt iron og lidt sticks. Jeg tror også, det ville være rigtig rart, hvis vi på et tidspunkt inden for den nærmeste fremtid fandt nogle diamonds. Så det kan godt være, at vi om lidt går ned og miner lidt mere. I håb om at finde diamonds. Eller andre gode sager, som for eksempel guld. En eller anden sted, så tror jeg, at lige pt. Så vægter jeg guld højere end diamonds. Fordi at det er ikke så nemt at klare sig uden. Hverken eller, men jeg tror alligevel, at guld er vigtigere for ligesom at kunne opretholde lidt et fast højt niveau af liv. Jeg tror vi laver det her cobblestone der gulv. Whoopty. Hov. Så mangler vi lige 3 stykker mere. Jeg håber ikke jeg smelter det hele. Og at der står jeg lidt der. Sådan der. Ikke verdens smukste hus, men heller ikke... Jo, det er nok verdens grimmeste hus.
Nej, nok ikke, men... Det kunne være kønner. Men det kunne som end også være grimmere. Men lad os lige få placeret den der her. Og så har vi egentlig vores kisterum. Der skal være kister her, her, her. Så kan man stille sig herind, og så kan man så nå de tre double chests. Ej, jeg ved det ikke endnu. Det finder vi ud af. Vi skal lige have nogle kister. Vi har noget af det her birchwood, som vi nok ikke kommer til at få brugt særlig meget af igen. Okay, så har vi lavet tre chests. Godt være, at vi skal ud og mine noget træ igen, så. Sådan der. Sådan der. Yes, men lad os da gå ned og mine. Vi skal måske lige have en ekstra pickaxe med. Det er tre stykker iron der. Vi skal også have nogle fakler med den her gang. Fordi det havde vi glemt i sidste afsnit. Kul, det må vi have lidt af her. Det havde vi som end. 48. Vi skal også have lidt mere mad. Har vi mere mad? Vi har noget mutton her, vi lige kan koge. Sådan der. Noget mere stone. Vi kan også begynde på et tidspunkt at outline, hvor slottet skal være, eller borgen. Jeg ved ikke, hvor stor en borg det bliver, men jeg tror, det kræver nogle lidt bedre tools, end det vi har på hånden lige nu. Vi mangler et tag på vores hus, gør vi. Det kan vi lige få gjort, imens at maden der, det står og koger. Sådan der. Sådan der. Vi skal også have lyst op herinde. Fordi der er ikke noget lys overhovedet. Det gør vi her og her. Så også hernede. Der skal vi også lige have. Så sætter vi en af her. Og så skal vi lige op på taget og placere en. Bare lige. Fordi vi kan. Sådan der. Men altså, så skal vi lige prøve at undgå at tage mere fall damage. Det var da rigtig fjollet at tosse af mig, kan man sige. Vi tager lige noget mere træ med, så vi kan lave noget. Og så vi skal også lave en pickaxe, det var det vi skulle. Så det får vi lige gjort. Sådan der. Sådan der. Og så er det ellers bare ned igen. Og så går i gang med at... mine. Jeg tror vi bare graver videre ned nu her på den her trappe vi var påbegyndt. Upti. Det, hvorfor gør jeg det der? Det var da fjollet. Vi skal lige lyse op her. Jeg synes der virker mørkt. Og vi vil jo helst være fri for mobs. Vi er på level 24, så der er et godt stykke ned alligevel. Sådan der. Så det er ellers bare at fortsætte lidt. Det kan også godt være, at vi skal mine noget det der andesite på et tidspunkt, men lige nu har det ikke top prioritet. Fordi at borgen, det... Der er lige et godt stykke tid til, at vi går i gang med den. Vi fandt mere guld. Jeg tror, der er 8 stykker her. Det betyder faktisk, at vi har nok til et helt gyldent æble mere. Det er jo helt fantastisk. Det er det. Det må jeg sige, det er ikke... helt utilfreds med. Hvorfor skulle jeg også være det, kan man sige. Jeg skal lige have udvidet den her lidt. Jeg synes ikke, det virker til at være langt, når man kan se op sådan der. Men det må jo være de der fra læge 64 ned til læge 11. Selvom at det ikke virker særlig langt. Sådan der. Så er vi faktisk... diamonds, drenge og piger. Diamonds! Hvor mange har vi der? Der har vi 6 diamonds, 7 diamonds. Det er faktisk nok til 8 diamonds. Jeg skulle nok kun have minet 5, så vi kunne lave det enchanting table. Men jeg tænker, at vi nok finder nogle flere på et tidspunkt. Men diamonds, allerede drenge og piger, det er jo rigtig, rigtig rart. Lad os da lige få fejret det ved at gå op og lave en pickaxe, og så gå ned og mine noget obsidian, og så få lavet det enchanting table. Spørgsmålet er lidt, hvordan jeg har tænkt mig at få XP herinde, fordi at umiddelbart så har jeg jo ikke nogen form for XP, andet end hvis vi tager til Nether. Men det er rigtig farligt at tage til Nether, specielt taget i betragtning af, at vi ikke har nogen pile overhovedet. Så er det ekstra farligt, fordi hvis der kommer en ghast, så kan vi ikke rigtig gøre den store modstand, men jeg tænker, at vi lige laver en pickaxe, får minet noget obsidian,
får lavet enchanting table. Og kommer muligvis også til Nether. Lad os lige lave en diamond pickaxe. Upti. Sådan der. Godt, lad os lige gå ned og se, om vi skal også have en spand. Det var faktisk noget af det, jeg tænkte, jeg skulle lave. En spand, og så fylde den med vand selvfølgelig. Så vi kunne, hvis der er vi for eksempel, der går ild i os, så har vi lidt bedre odds for at overleve det. Noget af det her, det kan man godt lige, altså det her vand, kan man godt lige fylde ud. Fordi jeg synes, det er lidt irriterende, at man skal hoppe, hver gang man skal derover. Sådan der. Men vi er jo næsten på vej til Nether nu. Det er jo rigtig, rigtig rart, kan man sige. Der er den der spand med vand, vi skulle have. Vi kunne måske også lige have lagt guldet, men vi fandt diamonds. Eller ikke diamonds, vi fandt jo lava herover og ned til højre. Så nu er vi ved at skulle til at mine obsidian. Lad os placere det her. Så lad os bare gå i gang. Vi skal bruge 10 til en portal. Og 3, nej 4 til den enchanting table, tror jeg det er. Det er ikke så tit, jeg laver de der enchanting tables, det må jeg ærlig indrømme. Så jeg kan ikke huske det så godt. Der blev jeg altså bange. Selvom jeg ikke burde blive bange. Men er to stykker allerede. Løber det til siden? Det ved jeg ikke, om det gør. Det gør det vel. Det får vi at se nu i hvert fald. Det gør det. Hvor meget har vi så? Vi har 4 stykker. Det er nok til den der enchanting table, som vi havde snak om. Og så skal vi vel også lige have lidt til den der portal. Men det tager bare så lang tid, når man ikke har den enchanted. Sådan der. 6 stykker, så mangler vi kun rigtig meget, kan man sige. Jeg tror også umiddelbart nu, hvor vi er hernede, at vi lige går hen og miner lidt mere det der dirt, vi så i sidste afsnit. Fordi at det kan jo være, at der gemmer sig nogle skjulte skatte bagved. Hvem ved? Vi får i hvert fald at se. Men jeg tror også, at jeg sådan løbende vil opgradere mit armor til diamond armor. Okay, 9 stykker nu. Det kan også godt være, at jeg tænker, at vi ikke tager til Nether endnu, fordi det er da godt nok langsomt det her. Men jeg tror, det kunne være rigtig rart, hvis vi ligesom allerede nu fik kommet til Nether. Og måske fik mulighed for at lave de der potions. Dog skal vi tage os jagt for blazes, fordi de er farlige. 11 stykker. Mangler 3 stykker mere. Det tager godt nok lang tid. Men det må vi jo sådan tage at leve med. Vi kunne nok også, gå op og smide en enchant på nu her. Og så have fået efficiency 1 eller sådan noget. Men jeg tror alligevel, at det går, selvom det har taget lidt lang tid. Sådan der. Lad os lige få minet. Sådan der. Lad os lige få minet det her dirt, tænker jeg. Det kan jo være, der gemmer sig noget. Der gemmer sig lidt iron. Iron, det er meget rart at have. Jeg tror muligvis, vi mister den nu. Nej, det gør vi ikke. Der er ikke noget her. Den der. Jeg tror, der gemmer sig noget lava, hvis jeg fortsætter lidt dernede under. Ikke noget her. Jeg vil også sige, det at vi allerede har fundet diamonds, det kom altså lidt hurtigere, end jeg måske havde forventet og turde håbe på. Så det gør ikke noget, der ikke er noget her.
Godt nok. Lad os lige få lyst op her også. Og vi skulle lige ind og mine det der dirt her. Vi skal også lige have mine der, fordi at hvis der vi nu får noget flint, så kan vi lave nogle pile. For lavet mig sådan en lidt mere effektiv kyllingefarm. Jeg skal lige lave mig en kyllingefarm i første omgang. Jeg var lige lidt nervøs der for at tage damage. Der er ikke nogen monster herinde, vel? Godt nok, jeg skal lige have lyst op her. Så vi ikke er konstant er bange, når vi kommer herhen af. Er der noget her? Nogen skjulte skatte? Det lader det ikke til at være. Okay, tror egentlig bare, at vi går op nu her om lidt. Jeg tænker bare, det ville være lidt ærgerligt, hvis der var noget skjult herinde bagved. At vi så ikke fandt det. Så det er sådan lidt det, der piner mig. Jeg kan ikke lade sådan noget her være, uden at jeg skal mine det. Eller fjerne det. Fordi hvis der nu gemmer sig et eller andet bagved. Også når jeg nede sådan branch mine, så tænker jeg altid, hvad nu hvis der ligger diamonds lige bag den der blok, ikke? Og så fortsætter jeg, og så tænker jeg jo så det samme om den næste. Og så. Ja, det piner mig altså hver gang. Ja, sådan er jeg. Lidt underligt nogle gange, men sådan er det. Men vi er meget godt kørende, synes jeg. Vi har ikke mistet super meget liv endnu. Sådan der. Og vi har lidt flint. Vi har et stykke flint og 18 stykker gravel, så vi kan komme op her. Og mine det der 18 stykker, så forhåbentlig få noget mere flint, hvis vi skal bruge det. Men det er jo ikke så strengt nødvendigt, når vi ikke har noget, fjer. Okay, vi skulle måske have lyst op her, sådan så det var, at vi kunne. Nu er det nat. Er der nogen? Løb! Sådan der. Det havde jeg da helt styr på. Der var ikke noget. Jeg ved ikke hvad det her er. Ja, hvad det er, men jeg synes egentlig at det er et meget fint lille hus. Meget intimt, hvis man kan sige det sådan. Der ikke er noget sådan, hvor man tænker, ah, det er grimt eller andet. Jeg ved det ikke, det er svært at sætte en finger på. Vi skulle lave et enchanting table. Det kræver at vi har nogle sugarcane. Vi har noget her, vi skal bruge 3 stykker. Så sætter vi de sidste 2 her til at gro. Så vi ligesom kan lave en lille farm. Sådan der. Dum bum bum. Har vi ikke noget læder? Vi har læder her. Vi skal farme lidt mere læder, før vi kan lave et fuldt setup. Men jeg regner også med, at der går lidt længere tid, før vi kan det. Bum bum bum. Vi skal bruge 2 diamonds. Sådan der. Wupti wupti. Sådan der. Nu hvor jeg husker det, så kan vi lige lyse lidt op her. Sådan så vi ikke er udsat for en konstant fare, når vi ligesom bevæger os rundt her. I første omgang kan vi bare lige stille den ind i huset her. Hvad kan vi få her? Efficiency at. Det er hvad vi mangler. Vi mangler selvfølgelig lapis. Det er da helt svidt ud, at vi skulle bruge. Så det kan da godt være, at nej, ved I hvad vi gør nu? Vi starter en lille farm her. Her med noget hvede. Så vi kan breed nogle køer, hvis det bliver nødvendigt. Vi har 4 seeds her. Vi har faktisk birchwood lige derom. Så det kunne godt være, at det var noget det, jeg gik ud og kiggede på her lidt senere. Jeg ved godt, at vi ikke har så mange seeds endnu, men jeg tænker, at vi bare lige kan smadre nogle flere for at finde nogle flere seeds. Hvis vi kan. Så vi kan få lavet en lidt større farm på en gang, i stedet for at vi skal vente. Sådan der. Så har vi ellers fået gang i den. Okay,
lidt beskeden måske. Fordi det ville jo være meget rart, hvis vi kunne få lavet nogle, en kofarm meget snart. Der er en creeper, vi lige kan dræbe. Eller blive dræbt af. Forhåbentlig ikke det sidste. Sådan der. Der er faktisk birchwood over det hele, så det er ikke fordi vi kommer til at mangle det. Men hvad var det jeg skulle? Vi skulle ned og mine noget lapis, eller finde noget lapis. Så det tror jeg egentlig lige vi får gjort. Gå ned igen. Og forhåbentlig finder noget lapis. Så vi kan få komme i gang med en chant, fordi det ville da være rigtig rart. Det ville jo være lidt trist, hvis vi ikke kan enchant, fordi vi mangler lapis. Men vi skal også lave den kofarm, så vi kan få lavet en, et fuldt setup. Er det her et sted, vi har været? Det ligner lidt et sted, vi har været. Ja, det har vi. Det kan også godt være, at jeg kun laver, laver dem to høje fra nu af. Så kører vi over i den her spor. Den her spor. I det her spor. Sådan så vi lige kan fortsætte her. Så forhåbentlig finde noget lapis inden for den nærmeste fremtid. Der er kul. Ja, det mangler vi jo ikke rigtigt lige nu. Men jeg tror alligevel, jeg miner det. Der er iron også. Det er jo rart. Med iron. Så. Men jeg tror jeg vil fortsætte lidt med at mine her, og så vende tilbage, hvis der sker et eller andet interessant. Okay, vi fandt en grotte her. Med lidt lava. Og noget redstone. Lad os se om vi ikke kan finde nogle diamonds også. Eller lapis. Det vil, jeg tror egentlig lige på det her tidspunkt, så vil jeg næsten foretrække diamonds alligevel. Selvom vi måske også skal bruge lidt lapis inden for den nærmeste fremtid. Men okay, hvem vil ikke foretrække diamonds over lapis? Men ja, I ved hvad jeg mener. Der er meget iron lige her. Jeg tror faktisk næsten er vi, ja, jeg ved ikke hvor meget der var, men der var i hvert fald meget. Og så kul. Kul. Okay, det var måske sådan lige lidt overdrevent. Men det tegner meget godt, synes jeg. Med hensyn til alle de her ressourcer. Det eneste vi bare mangler at finde, det er lapis. Og det ville jo være meget rart, hvis man havde noget af det. Til når man skulle enchant. Men jeg tror ikke, vi tager en nether i den her episode. Jeg tror, vi venter til næste episode med at tage en nether. Så det må I lige vente spændt på. Hvis I har lyst til at vente spændt på det, ellers så må I så lade være med at vente spændt. Kan man sige. Jeg tror lige vi skal ned og placere de der fakler igen dernede. Fordi noget siger mig at vi muligvis har kommet til at skylde dem ud. Men jeg synes det virker lidt mørkt. Sådan her. Ja, jeg tror bare vi begynder at gå tilbage nu. Vi finder nok ikke nogen noget lapis i dag. Men alligevel en meget god fangst, næsten en stak, hvad det hedder, kul. 22 stykker iron, det var også rigtig positivt. Så alt i alt meget godt tilfreds med det hele. Og vi vil selvfølgelig sagtens kunne finde meget mere kul, hvis vi gad. Der er jo kul overalt i den her grotte herude. Så, men grunden til at det virker så tæt på, det er fordi det åbenbart ikke loader ordentligt, åbenbart. Så ved jeg det. Men jeg tror også, jeg vil placere stairs her på et tidspunkt, fordi jeg tror, vi kommer til at gå meget op og ned her. Eller det regner jeg i hvert fald lidt med, vi kommer til. Men vi har vores enchanting table. Vi kan bare ikke enchant noget, fordi ja, vi har ikke noget lapis. Hvor skal vi have vores nether portal henne? Jeg tror lige, vi laver en ny iron shovel. Iron her. Jeg tror også lige vi sætter det her til at koge. 6 stykker guld, 8 stykker guld. Sådan der. Vi skal lave en shovel.
Det er. Sådan her. Måske her. Kunne vi lave en portal ind? Så kunne vi lave den herinde. Det skal bare egentlig være sådan et sted, hvor den ikke er i vejen. Men hvor den ligesom også stadig er let tilgængelig. Og der tænker jeg umiddelbart, at det her, det er et meget fint spot til det. Sådan der. Men jeg tror egentlig, at vi lige får lavet en af de her flint and steel. Og jeg tror, de har lavet opskriften om. Man kan bare placere den, hvor man har lyst til, sammen med et stykke iron. Så det er egentlig lidt lige meget, hvordan man laver det. Det bliver nat igen. Men nu har vi mulighed for at komme til nether. Det skal vi dog ikke i dag. Det tror jeg, vi venter lidt med. Og det er ved at blive nat igen. Noget af det, jeg lige tænker, vi umiddelbart gør, inden det bliver nat, det er, at vi lige laver et golden apple mere. Og vi mangler kun to stykker guld fra at kunne lave et tredje golden apple. Så jeg vil sige, at det går rigtig godt fremad med alt det her. Sådan der. Men jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nydt videoen. Det har jo været en rigtig konstruktiv episode. Vi har fået lavet et enchanting table. Vi har fået lavet en netherportal og fået den tændt. Vi har fundet diamonds. Men det er jo som sagt alt, hvad vi når i dag. Jeg håber, I har nydt videoen. Jeg håber, I vil smide et like, hvis jeg kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, så er I mere end velkomne til at lade være. Men jeg håber, der alligevel I smider et like. Men vi ses. Hej hej.